Godmorgen. Så er det lørdag, og klokken er 10 minutter over 8. Hold nu kæft, altså. Christ. Snoozing. Jeg er fucking træt. Jeg ved ikke, hvad jeg ikke skal nå i dag. Jeg skal nå alt i verden i dag. Jeg skal i bad. Ui. Så. Efter et bad og noget makeup og et glattejern, så må jeg sige, at jeg ser lidt mere præsentabel ud, i hvert fald i mine egne øjne. Så. Klokken er. Den er stadig 10 minutter foran. Hurra. Det er for doven til at stille. Og jeg skal så klokken 14.18. 14.18 skal vi tage. Så mangler kun pakke. Og så er jeg klar.